Hej for sound. I får lige del 2 af min modal interchange video her. Den anden video, den første video skulle jeg nok gerne sige i det her emne, den stoppede lidt brat, fordi min kamera løb simpelthen tør for hukommelsen. Jeg har ikke rigtig, det er mere bare eksempler, nogle flere eksempler jeg har kommet på modal interchange. Så hvis I ser den her først og ikke har set den anden og ikke ved hvad modal interchange er, så se lige den anden del først. Så er I lidt mere med på, hvad der sker. Et af de eksempler, som jeg ikke nåede at spille i den anden på Modal Interchange, er også et af de mest brugte faktisk, man tit hører. For eksempel, vi var i C-dur før, så lad os blive i C-dur. Sådan en som den der. Så det her tilfælde var det C-7. Så gik jeg til fjerdetrinsakkorden F-7. Og så spillede jeg en F-7 akkord. Som er lån fra en... den kan være hentet forskellige steder fra. Den kan være lånt fra en C-mixolytisk B13 skala. Eller en C-mixolytisk B9 B13. Eller en fry, som også bliver kaldt frygisk dominant skala. Det er bare smart at navne på en F-melodisk mol. Så den der idé med at tage fjerde trin og gå til en mol-akkord er brugt rigtig meget før. Tit er det heller ikke en mol-maj-7-akkord, men bruger man bare en mol-7. Så får du den her, får I den her lyd. I tilfælde er den så bare lånt fra en æolisk skala, altså C-æolisk. Jeg kunne købe, at den er fræk, jeg ved ikke, det er det rette udtryk, og slutte den rundgang på endnu en modal interchange akkord, så jeg f.eks. spiller sådan her. C-7+11. Så går jeg ud og låner en maj-7+11 akkord fra en C-lydisk skala. Så det er igen modal interchange. Og det sidste eksempel, jeg vil give i den her omgang, det er C-maj-7 til BB-7. Modal interchange, den der BB-7, den er lånt også fra en æolisk skala, C-æolisk skala. Skal I huske på, at musikteori er, hvad skal man sige, er ikke alt vidende. Forstået på den måde, at reglerne for musikteori skal, efter min mening, indpasse efter, hvordan musikken lyder. Forstået på den måde, at den der B7 for eksempel, hvis I nu spiller jeg kun den der vane med to akkorder, så er det modal interchange. Men hvis det nu for eksempel gik til A-mol 7, så lyder det sådan her. Så kunne man godt argumentere for, at den ikke længere var modal interchange, fordi det lyder ikke som modal interchange akkord længere. Nu lyder det mere som en tritonussubstitution for at komme videre til min A-mol. Dem af jer, der ikke ved, hvad en tritonsubstitution er, så er det bare en erstatning for den oprindelige dominante akkord til A-mol, som i det her tilfælde vil være E. Og i de tilfælde må man så, hvis man nu skulle analysere det her, må man jo så gøre med sig selv, hvad lyder det som? Lyder det som en tritonsubstitution? Hvad synes man selv? Eller lyder det som en modal interchange akkord? Det er bare for at sige, at musikteori er altså ikke svaret på alt. Det kan komme med mange gode forklaringer på, hvorfor musikken fungerer, men det er altid musikken, der skal komme først. Det er også derfor, at Beatles de blev så berømt, fordi de brød stort set alle regler i gåseøjne, der var for musik. Så lad ikke de her ting begrænse jer. Altså det er et værktøj, modal interchange, til at finde andre akkorder, end dem, der lige er oplagte. Men når jeg fx selv skriver musik, så sætter jeg bare fingrene et eller andet sted. Altså jeg spiller, og så finder jeg noget, der lyder fedt, og hvis jeg så har brug for at forklare det for andre, hvad det er, jeg sker, så er det, jeg begynder at bruge alt det teori der, for at finde ud af, hvorfor lyder det
hvis jeg nu synes, det lyder godt, hvorfor lyder det godt? Altså, kan jeg forklare det på en eller anden teoretisk måde? Men i første omgang, så er det altid mit øre, der bestemmer, hvor jeg vil gå hen rent akkordmæssigt. Hvis jeg har nogle spørgsmål til det her modal interchange eller andre musikteoretiske spørgsmål, eller guitarrelaterede spørgsmål, så skriv endelig. Det kan være, jeg har tid til at svare på det. Og hvis jeg ikke ved noget som helst om emnet, så skal jeg nok skrive eller sige det. Så lader jeg være med at lave en video, fordi jeg vil kun lave videoer om ting, jeg ved noget om. Men jeg håber, I får fornøjelse af det her.